Helle Ingholm, og jeg kommer fra Fjernvarmens informationsfolk. På søndag den 5. februar er det varmens dag. Og der vil jeg gerne opfordre alle, store som små, til at deltage i varmens dag. På varmens dag der er der rigtig mange fjernvarmeselskaber rundt i hele landet, der åbner dørene op, så vi kan komme ind og se, hvordan vores varme bliver produceret. Fjernvarmen er den mest udbredte opvarmningsform i Danmark. Faktisk har 2/3 af Danmarks befolkning fjernvarme, og det er fordi fjernvarme er både nem og komfortabel varme. Varmen den bliver også grønnere og grønnere. Vi bruger for eksempel træ, halm og sol til at producere varme med. Og faktisk i løbet af kort tid, der får Danmark verdens største solvarmeanlæg i Silkeborg. Så der er mange gode ting at sige om fjernvarme. Så har du lyst, så vil jeg opfordre dig til at tage familien med ud til varmens dag på søndag. Du kan klikke ind på varmens-dag.dk og få en oversigt over, hvilke fjernvarmeselskaber, der holder åbent på søndag. Jeg skal selv deltage i varmens dag på søndag. Jeg skal til Nyborg, hvor der både er byvandring og skattejagt for børnene. Så hele familien glæder sig. Rigtig god fornøjelse.